rigtig vant med at åbne tingene, når jeg får nogle nye, sådan, har brug for at lege med dem med det samme. Så ja, jeg har en masse ting, så jeg tænker, at vi bare sådan hopper direkte ind i det, sådan så at der ikke går alt for lang tid med alt muligt gøjl. Og en ting til er, at jeg har fået sådan et nyt beauty space her, og leger selvfølgelig stadig med lys og alt sådan noget, fordi det ved jeg hele tiden gør. Men ja, det er sådan det, der kommer til at være min baggrund lige sådan her fremover. Jeg håber, I kan lide det. I må endelig kommentere på det, hvis I synes, det er mega nice. Så vil jeg blive mega glad. Nå, lad os hoppe ind i det. Sådan her over jul, der har jeg fået virkelig mange sådan nye af deres julekollektioner og alle mulige spændende ting, og der kommer alle mulige nye ting i Sephora og sådan noget. Så jeg vil lige starte med, jeg har mine ting herovre ved siden af mig, så det er derfor jeg sådan reacher derover. Jeg kan starte med Modern Renaissance her, og det er en, jeg har fået fra Sephora, og den ser sådan her ud indeni. Det er en øjenskyggepalette med sådan nogle her rødlige farver. Den her palette, den har sådan der ændret mit liv. Den er virkelig, virkelig nice, og jeg har været virkelig glad for den. Jeg har brugt den virkelig meget. Pigmenten i den er fantastisk. Den er nem at arbejde med. Den har nogle virkelig lækre farver, sådan nogle lækre pink farver, som er lidt usædvanlige, og samtidig så blender de rigtig godt ind og ser rigtig smukke ud. Altid hvis jeg ikke ved, hvad for noget makeup jeg skal lave om morgenen og sådan noget, hvis det er virkelig tidligt, så er jeg sådan, så tager jeg altid Modern Renaissance i hånden og prøver at få skabt et look. Så ja, den er jeg sindssygt glad for. Og ja, det er en af dem, der for nyligt er kommet ind i min familie. Så den er i hvert fald mega nice. Og så købte jeg her over jul, der har vi haft sådan en kæmpe udsalg i Sephora. Og vi har fået et forholdsvis nyt mærke, som hedder By Terry. Og det er sådan super kendt i Sverige. Rigtig lækkert mærke. Og jeg har fået fat i den her. Hun laver sådan med hendes ting er sådan infused med rose stem cells, som er rosestamceller. Og alle sammen dufter meget heavily af roser. Men hun har lavet sådan en lipgloss, der hedder Bomb the Rose. Og jeg har købt den her kollektion, hvor der er sådan en masse forskellige af dem i. Og de er helt fantastiske. Hvis I ikke har prøvet Bomb the Rose endnu, så er det sådan en læbepomade, som bare er fantastisk blød på læberne, og som der dufter godt, og som får læberne til at se mega lækre ud og alt muligt. Og nu har jeg købt den i alle mulige glimmerfarver, så den er jeg mega glad for. Og det var faktisk selv ret meget ned, så det var et røverkøb, som man siger. Nå, så vil jeg hoppe videre til Marc Jacobs, fordi der har jeg fået en masse nye ting fra, og jeg har egentlig ikke haft prøvet så meget fra Marc Jacobs sådan førhen, men efter jeg startede Sephora, så har jeg selvfølgelig prøvet en hel masse, og her over julen, der købte jeg selvfølgelig den her, og jeg er rigtig ked af det, men det var en julekollektion, men nu får jeg den lige at se, for den er simpelthen så skønt. Det er sådan en lille pouch her, og så åbner man den, og så er den fyldt med sådan mini læbestifter, og Marc Jacobs læbestifter er fantastiske. Der er en, der hedder Miss Scarlet, som jeg har haft på flere gange, sådan dyb rød, og sådan, de er virkelig cremet og virkelig lækre på læberne, og jeg får altid sådan, folk de spørger mig altid, hvad jeg har på læberne, når jeg har den læbestift på, og den er fantastisk. Og så også for deres julekollektion, og den her tror jeg faktisk heller ikke, man kan få fat i mere, måske hvis der er nogen, der sælger den derude. Denne her, som kommer i denne her smukke golden box, og hvad det hedder, den ser sådan her ud, og det er en øjenskyggepalette, og indeni ser den sådan her ud. Og jeg kan fortælle jer med det samme, at hvad det hedder, pigmenten i den her øjenskyggepalette, ikke? Den er bomb AF, den er så god. Jeg elsker den sådan, jeg var sådan, okay, den der har jeg ikke brug for, og så står den selvfølgelig i Sephora, så jeg går og swatcher den hele dagen. Nu swatcher jeg lige til jer. Og så så var jeg sådan, okay, jeg har brug for den, og det var fucking dyr, så det var ikke særlig godt. Men nu swatcher jeg lige nogle af farverne her. Den er guld, og jeg håber, I kan se den her. Okay, så her er nogle swatches til jer. Jeg håber, at lyset fanger det. Men altså, de her farver er helt fantastiske, og pigmenterne er helt fantastiske. Den er sådan lidt cremet i det, og sådan samtidig super nem at blende, og den er bare alt hvad en sådan makeup geek kunne ønske sig, og jeg er rigtig ked af, at den er limited, fordi jeg tror, den er svær at få fat i nu. Men det var også dyr, så det kan I trøste jer selv med derude.
Så har jeg fra Marc Jacobs også over sale fået fat i sådan en lille øjenskyggepalette fra en gammel kollektion. Også mega lækker. Generelt så synes jeg, at Marc Jacobs laver faktisk nogle rigtig gode øjenskygger. Af hvad jeg har mærket i hvert fald, dem jeg har sådan gået og testet og alt sådan noget. Og så har jeg, den her har jeg været med for et stykke tid siden, og hvad det hedder, den er altså lidt slidt. Det er, hvad det hedder, Contouring Quad, som Marc Jacobs har. De har sådan nogle, hvor der er 2. Og der er sådan lidt delte mening om dem her, men jeg synes, den er helt fantastiske. De har den, der hedder Dream Filter number 20, som er nummer 20. Og jeg synes virkelig, den er dejlig. Jeg har brugt den i dag, og jeg bruger den tit sammen med selvfølgelig Shade and Light fra Kat Von D, fordi den er også helt fantastisk. Men jeg synes, begge to er virkelig, virkelig gode, og jeg er virkelig glad for dem. Og så har jeg købt nogle af deres liner her, og de ser sådan her ud. Jeg skal lige prøve at swatch for jer, fordi at de er faktisk ret fantastiske at bruge som base. Jeg kan rigtig godt lide sådan et aqua look nogle gange, eller hvad det hedder, sådan helt lyserød. Nogle gange så har jeg sådan nogle dage, hvor jeg er forskellige personer på forskellige dage. Men jeg bruger dem her som base faktisk mere end som eyeliner. Og de er rigtig gode og nogle rigtig lækre farver. Nu får I dem lige at se her. De her farver, jeg håber, at I kan se dem. Den her aquablå er virkelig smuk, og den pinkfarvede er også virkelig lækker. Så er der sådan lidt lavendelfarvet lilla thing. Og den er også rigtig nice. Og de er vandfaste, de er sindssygt svære at få af hånden. Dem har jeg brugt en del og har været glad for. Og så købte jeg sidste ting, jeg har fra Marc Jacobs her. Sådan en læbestift. Den var faktisk også på tilbud. Og den kommer i sådan en nude box, og den er super flot. Altså sådan, den hedder Have We Met, og den ser sådan her ud indeni. Whoopsie. Altså sådan mega gorgina packaging. Altså sådan, jeg elsker, at den er sådan nude farvet. Og farven af den her sådan lidt pink, og de er sådan lidt see-through, så de er ikke sådan helt vildt pigmenteret. I hvert fald ikke den, jeg har. Så ja, den er også nice. Den har jeg også købt. Og så går jeg lige videre til de ting, jeg har herovre til øjnene. Jeg vil starte med de her Urban Decay Heavy Metal Liners. Er ret fantastiske. Det er sådan nogle glitter liner, og de er super nemme at arbejde med, hvis man er sådan, jeg vil gerne have glitter på i dag, men jeg overgår ikke helt den der proces med lim og alt sådan noget. Så er de super nemme sådan at køre ind over en øjenskygge eller et eller andet dem her. For eksempel så har jeg har Amp og Distortion og Midnight Cowboy. Og Midnight Cowboy er sådan en guld en, og så har jeg den her, som er sådan aqua color, og så har jeg sådan en iridescent unicorn tears kind of a thing. Og de er helt fantastiske og nemme at køre ind over en øjenskygge, og Amp er sindssygt flot med den der aqua, jeg lige har vist jer for Marc Jacobs, og de kan virkelig løfte et hvert look. Og så også fra Urban Decay, der købte jeg en øjenskygge, som hedder Solstice, og det er en af deres Moon Dust, tror jeg, øjenskygger. Ja, eller hvad, jeg ved det ikke. Den hedder i hvert fald Solstice. Det er sådan en brun med sådan, hvad det hedder, blåligt skær indover. Jeg prøver lige at swatche den for jer her, så vi kan fange det på kameraet. Den ser sådan her ud. Den er ligesom sådan transforming. Den er brun og blå. Altså sådan, men den er virkelig smuk, og sådan der. Den var udsolgt første gang jeg så den, og så gik jeg ind og købte den på nettet bagefter, fordi jeg var nede i magasin og swatched den, og ja, den er helt fantastisk. Og undskyld, jeg hele tiden kigger ind i linsen, men det er fordi, jeg prøver at se, om mine ting er i fokus, og så glemmer jeg at kigge tilbage. Jeg skal nok prøve at huske det, jeg lover det. Og så har jeg nogle flere ting her, og dem her, det er mine øjenskygger fra Kat Von D, som også er forholdsvis nye, og som er nogle ting, jeg virkelig sådan har forelsket mig i. De her øjenskygger, der hedder Metal Crush, de er så pigmenteret. I forstår slet ikke. Ej, jeg bliver lige nødt til at køre nogle swatches for jer her, fordi jeg elsker dem virkelig. Sådan, de er så smukke. Altså, nogle helt fantastiske farver. Og jeg brugte de her 2 grønne farver til at lave det der snake look, som jeg lavede på Instagram.
som nogle af jer måske har set. Så ja, jeg er virkelig forelsket i de her farver. Sådan, can you not? Oh my god! Altså, de er simpelthen fantastiske, de farver. De er virkelig, virkelig smukke. Sådan virkelig pigmenterede, virkelig sådan cremet på den gode måde. Ja, de er virkelig nice. Dem er jeg virkelig positiv over. Jeg er faktisk lidt ked af, at jeg ikke har flere øjenskygger, men jeg vil gerne have fat i den blå af dem. Ser også vildt flot ud. Så ja, jeg må snart få fat i nogle flere af dem. Nå, og så har jeg fra, jeg tror også det er en Metal Crush, den her. Ja, og det er egentlig en øjenskygge, men det er en highlight, som hedder Thunderstruck. Og den er sindssygt fantastisk. Den er virkelig, virkelig smuk. Har sådan peachy, og det tror jeg ikke, I kommer til at kunne se på kameraet, men den har sådan, den skinner sådan peachy og sådan virkelig lys til os danskere blege her om vinteren. Og sådan, jeg kan bare se ind i den der viewfinder, at jeg er sådan der helt hvid spøgelse lige nu. Men ja, den er i hvert fald de er helt fantastiske. Jeg har både highlighterne og øjenskyggerne, så hvis I sådan vil ud og kigge på noget, som der er lidt lækkert og splurge lidt, så køb dem der fra Kat Von D, fordi at dem har jeg virkelig været glad for. Og moving on, så har jeg nogle øjenting her fra Makeup Forever. Det er deres nye Starlet Powders. Jeg har faktisk brugt den her, der hedder 13. Den hedder Iridescent Pearl. Den har jeg brugt i inner corners i dag, og jeg har også brugt den lidt som highlight. Og så har jeg Starlet Powder 02, som hedder den hedder også Iridescent Pearl. Det hedder de så begge to. Okay. Det er nummer 2 og nummer 13. Den ene er sådan champagne color, og det er den, jeg har brugt i dag, og den anden har sådan gylden guld undertone, som også er mega nice at bruge som inner corner highlight, og som highlight faktisk generelt. Man får sådan helt vådt look. Og så har jeg deres nye flydende glimmer her. Den er ikke så meget op at køre over. Der er nogen, der virkelig godt kan lide den, det kan jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle bruge dem til. Jeg synes, der er andre produkter derude, der gør det bedre. Altså, men hvis man skulle bruge dem, så ville jeg bruge dem som bare en enkel farve på øjenlåget, som sådan et lidt laid back, naturligt look en dag. Hvis man skulle komme ud fra det. Grunden til, at jeg kan lide den, det er, fordi den er sådan lidt chunky i det, og sådan meget flydende, og stadig sådan, er der alt for meget glitter i, eller sådan. Det er som om, den ikke rigtig hænger sammen, eller sådan. Nå, moving on. Undskyld, at det går så stærkt, men det er fordi, jeg har så mange produkter, og jeg gider ikke at have, at den skal være så lang, den her video. Jeg glemte helt før fra Marc Jacobs, at jeg også har fået fat i deres primer, som er den der Coconut Primer. Jeg bruger den næsten hver dag her om vinteren, og har også lige lagt et billede op af den. Jeg synes, den er virkelig lækker, specielt hvis man har tør hud, og det har jeg rigtig meget her om vinteren. Og sådan generelt er jeg mere sådan begyndt at gå op i og virkelig sådan fugte min hud, fordi jeg gider ikke at have den bliver gammel før tid. Så for mig er det bare sådan en gylden primer lige nu, og jeg elsker at bruge den, og den dufter også vildt godt. Så rykker jeg lige hurtigt videre her. Jeg har 2 ting mere fra Kat Von D, som hører til Shade and Light Contouring paletten og deres øjepalette. Jeg har ikke øjenpaletten endnu, men jeg har den anden og bruger den rigtig meget. Det er en pensel her, øjenskygge-pensel. Jeg er ikke helt overbevist over den her endnu. Jeg har brugt den et par gange. Sådan, den er ikke sådan kommet ind i min kollektion endnu, så jeg ved ikke helt, om det er en, jeg kommer til at forelske mig i. De har dog lige fået nogle nye pensler, som ser sindssygt vilde ud, og jeg skal have dem alle sammen, fordi de er smukke, og de virker virkelig gode. Og jeg har været sindssygt glad for den her sådan double-ended, den her til noget highlight, og den her til contouring. Det eneste, der er irriterende, det er, at man ikke ligesom kan stille den ned i en krukke, men jeg lægger den bare på mit bord. Men den har jeg været sindssygt glad for, så jeg skal helt sikkert have fat i de andre også. Og så har jeg fået fat i den her fra NARS. Den der kabuki børste, som alle var på at køre over sådan. Det var bare sådan 1 sekund af YouTube-historien, føler jeg, hvor alle var på at køre over den her. Hvad hedder den? Ita brushen, eller Ita et eller andet girl. Ja, den har jeg fået fat i. Den ser sådan her ud. Jeg gider ikke lige at pille den ud af papiret, men det er sådan en contouring børste, som jeg ikke har fået prøvet endnu, fordi at jeg sådan bruger den der fra Kat Von D hele tiden, og jeg har egentlig ikke rigtig behov for den. Men jeg synes den er meget cool, og jeg vil gerne prøve den, fordi at alle ravede så meget om den på et tidspunkt, så nu bliver jeg nødt til at sådan vide, okay, what's the fuss about? Og så, sidste år i jul, der fik jeg fra NARS
julekollektion, den står faktisk her. Den, der hedder Steven Klein paletten, som ser sådan her ud indeni. Den er ret lækker, og den har et sindssygt lækkert design. NARS laver altid sådan nogle lækre julekollektioner, hvor de sådan får en eller anden ind til at designe noget for dem og sådan nogle ting. Så jeg fik den der af min kæreste sidste år faktisk, og så i år så har jeg købt fra deres julekollektion. Jeg tror det er i samarbejde med Sarah Moon eller et eller andet af den stil hedder hun. Men de er i hvert fald super smukke. Den her har jeg købt, det er sådan en blush palette, og jeg har faktisk ikke brugt den endnu, fordi jeg sådan har dårlige nerver over, at den skal ikke blive grim eller et eller andet, men det er sådan highlight i den her ende, og så blush, og de her de er meget lyse. Så jeg tror at realistisk, så er det den og den highlight, jeg vil bruge. Og så er der sådan en læbepensel hernede, som jeg selvfølgelig godt kan bruge, fordi de er faktisk ret lækre. Og fra samme kollektion, der har de lavet sådan en super smuk, sådan, det er virkelig sådan et collectors item det her. Og den ser sådan her ud, og så åbner man den her. Det er sådan en glas en, den er virkelig tung, og sådan, man kan virkelig se, at der er sådan design i den. Jeg ved ikke, hvor godt kameraet fanger det, og der er 2 læbestifter og en mascara inde i den her, men jeg ved ikke, om jeg kommer til at bruge det, for jeg vil bare gerne have, at det står og ser flot ud. Ja, og så vil jeg lige kommentere på de her 2 foundations, som jeg har fået fra Makeup Forever, og det er de her stick foundations, og jeg bruger dem uafbrudt hele tiden for tiden. Og de er fantastiske. De er high coverage, og de ligger pænt på huden, gode med en beauty blender, gode med en kabuki børste, holder hele dagen. Ja, de er bare virkelig gode, og jeg er virkelig forelsket mig i Makeup Forevers foundations. Jeg synes faktisk, de har gjort et virkelig godt job med deres foundations. Så ja, dem er jeg virkelig vild med. Og så vil jeg lige gå videre til Guerlain, fordi Guerlain er også et mærke, vi har i Sephora, et mærke, jeg ikke har hørt så meget om, men det er lidt mere high-end. Og jeg har faktisk lidt forelsket mig i det, fordi de laver faktisk nogle virkelig smukke ting, altså sådan, og nogle virkelig lækre ting også. For det første så er de virkelig gode til sådan bronze ting, og jeg har købt sådan en creme highlighter fra dem, fordi nogle gange så vil jeg bare gerne varme mit ansigt op med noget, der sådan ikke er pudder, fordi det giver sådan lidt mere hud-alike effekt eller sådan, ikke? Den ser sådan her ud udenpå, super smuk. Og så har jeg købt den her øjenskygge fra Guerlain også, og den er sindssygt flot, altså sådan virkelig aquafarve, sådan indpakningen er bare så nice, og jeg er helt vild med den. Sådan virkelig en sommerfarve, og jeg glæder mig rigtig meget til at bruge den til sommer, og den er også vandfast. Og en, lipgloss, som er sådan peachy farve med noget sådan gold reflex i og noget pink reflex, og den er også sindssygt smuk. Og så for deres julekollektion, der har jeg købt, der er den der L'Or primer med de der guldstykker i, og den er helt fantastisk, og den har jeg ikke endnu, desværre. Jeg har virkelig tænkt over at købe den mange gange, men den er bare dyr. Men så har de lavet en L'Or eyeliner, som er sådan en guld eyeliner. Den ser sådan her ud, og jeg ved ikke, jeg kan prøve at swatch, men jeg tror ikke, I får så meget af det. Men det er meget tydeligt, sådan, når man ser den face to face, hvor smuk den er. Den sidder her på min hånd. Fanger kameraet det. Men den er sådan en masse guldglimmer sådan bare stykket sammen i den her. Den er faktisk rigtig smuk. Jeg er glad for den. Jeg kunne godt have undværet den. Det er lidt der, jeg er med det her produkt. Men jo, den er rigtig smuk. Og så kører vi hurtigt videre. Jeg håber ikke, jeg er læbestift ud over det hele nu. Jeg kan ikke se en skid. Videre kører vi. Lad mig lige pointere de her. Nu har jeg sagt virkelig meget om dem, både på min Facebook-gruppe og min Instagram og alle steder, men nu viser jeg dem lige igen. Jeg har købt de her 4 liquid lipsticks fra Sephora, og de har fået nogle nye farver, Sephoras liquid lipstick, og formularen er helt fantastisk, og jeg synes virkelig, de har gjort et godt job med dem her, så nice job Sephora, jeg elsker dem, og jeg skal helt sikkert have flere farver, jeg synes de er helt fantastiske, og de koster kun 100 kroner, så det er sådan lige til at overskue. Så vil jeg gå videre til Too Faced, fordi der har jeg en masse lækre ting fra, og sådan en ting jeg godt kan lide ved Too Faced, det er, og det er bare noget jeg godt kan lide med mine produkter, det er at det er sådan flotte, og sådan, det giver mig sådan en bestemt følelse når jeg bruger dem, fordi de er virkelig cute, og de er virkelig nice, og de er bare så pigede, og jeg ved ikke, ja, det betyder bare noget for mig. Indpakningen betyder noget for mig, det har jeg virkelig fundet ud af. Men først og fremmest så har jeg den her Mr. Right børste, som er mega cute. Det er sådan en børste, der har sådan en lille sløjfe på. Skal jeg lige se, om jeg kan få den ud her.
Men den er sådan babyblå, og så har den sådan en lille botox på, og så er den sådan tapered. Og den ser faktisk rigtig god ud. Men jeg synes bare, den er flottere hernede i sin lille plads. Men ja, den har jeg fra Too Faced, den ting jeg er rigtig glad for, fordi det er sådan mega cute. Og så har jeg fået fat i Peach paletten og hvad det hedder, Too Faced øjenskygger. Bare for at være ærlig, har ikke sådan imponeret mig sindssygt meget, og jeg har faktisk ikke prøvet den her endnu. Kun en enkelt gang, og det var den der peach farve, der er med glimmer i, og den synes jeg var okay. Men ja, den ser sådan her ud, og altså, de er fandme flotte. Og jeg skal have noget mere fra Peach-kollektionen. Jeg har både lagt blush og facepaletten og hvad det hedder, deres lip oils er fantastiske. Dem har jeg brugt meget på arbejdet, og de er sådan virkelig hydrerende og samtidig virkelig fine på læberne og alt det man ønsker. Så den ser sådan her ud indeni, og den dufter af peaches, og jeg synes bare, den er så fantastisk, den her palette, og den er bare sådan nogle farver, der virkelig tiltaler mig, og jeg er virkelig sådan en, der bliver tiltrukket af farver. Altså sådan, de kan virkelig sådan, altså jeg føler, jeg har sådan en afhængighed af dem, sådan, det gør mig virkelig glad sådan at kigge på den her palette, fordi den er bare så smukt lavet, synes jeg. Alt er gennemført, der er små peaches på den, og sådan, den her indpakning er mega gennemført, og den dufter af peaches, og jeg synes bare, det er en fantastisk kollektion. Men kvaliteten af det er fin nok, altså det er ikke fordi man, for mit vedkommende, så er det ikke fordi jeg køber det på grund af kvaliteten, jeg køber det fordi at det bare giver mig en bestemt følelse, og fordi at, ja, jeg synes det er en lækker kollektion. Og så har jeg fået dem her, lader jeg lige stå i min lille bære her. Det er alle de her, deres blushes, som der hedder Sweethearts. Og jeg synes bare, de er cute. Det er sådan små hjerter. Og jeg har også bronzeren her, og de står sådan på min nye reol og ser rigtig fine ud. Og jeg har faktisk hernede, jeg har denne her Berry Sweetheart. De ser sådan her ud indeni. Og så ser det sådan her ud bagpå. Og det her, det er sådan beach bunny-agtigt. Men de er rigtig cute, og de er meget shiny, så hvis man ikke kan lide, at de er shiny, så er det ikke noget for dig, 100% i hvert fald. Så for Too Faced, så har jeg de her paletter. Cat Eyes og Boudoir Eyes. Og de er også mega cute. Igen sådan mere noget, jeg har købt for udseendet. Jeg tror, vi er ved at være... Jeg har faktisk noget mere. Jeg har alle de her studded sidste ting. De her studded Kiss lipsticks fra Kat Von D. Og der har jeg Coven og Motorhead og Gothica og Lovecraft her. Og så har jeg Slayer her og Piaf her. Og de ser sådan her ud indeni, og de er virkelig også bare mega cool. Altså sådan... Der er sådan små nitter på-agtige, og de er bare sådan mega goth og mega seje. De er virkelig cool, og de er meget matte. Og jeg synes, de har nogle specielle farver, som virkelig er fede. Sådan for eksempel Gothica og Coven er bare nogle farver, som jeg virkelig sådan bare æder med øjnene. Så ja, altså jeg har mange flere ting, og jeg overvejer at lave en roomtour nu, hvor jeg sådan har fået stillet det hele pænt op, og I kan se min flotte baggrund heromme. Så I må endelig sige til, hvis I vil have en roomtour, og hvis I vil se en part 2 af alle mine nye ting, fordi at jeg har nogle flere ting, jeg kan vise jer, nogle flere ting, jeg kan vise jer, nogle flere ting, jeg kan tale om. Så ja, jeg håber, I nød den her video, og mit nye setup, og masser af kærlighed til jer derude, og vi ses i min næste video. Hey, jeg sidder lige i gang med at edit min video, og sådan der ved at gå mok over, hvor mange gange jeg sådan der tager mine hænder igennem håret. Det er så irriterende. Men jeg har filmet den her video sådan 1000 gange, og den har været gået i stykker 1000 gange, så I må lige bære over med, at jeg sidder og piller ved mit hår hele tiden. Men jeg beklager, sorry. Jeg laver lige et til chicken her. Jeg er blevet nødt til at skære ud i den her video, hvor mange gange jeg siger fordi det er sådan der helt overdrevet. Hvad fanden foregår der her? Altså, vi kan lave et drikkespil ud af det, og vi vil blive virkelig fulde. Så jeg har slettet nogle af dem, men der er stadig mange. Jeg beklager igen.